Tikilluaritsi. Ja, velkommen til dagens pressemøde den 15. juli, hvor Naalakkersuisut holder pressemøde. Som I kan se, så er jeg sammen med Naalakkersuisut for Sundhed, Gisle Fenker, og landslægen Henrik Hansen. Først skal vi beklage, at vi har været nødt til at udsætte dette pressemøde. Og baggrunden for det var, at vi var nødt til at få nogle praktikaliteter helt på plads, før vi kunne indkalde til dette pressemøde og afholde det ordentligt. Det skal vi starte med at beklage, og vi er glade for, at I har væbnet jer med tålmodighed. Status lige nu er, som I ved, det kommer landslægen ind på lidt senere, men det største, vi har fået at vide nu, det er, at der sker størst smittespredning i Qaqortoq og Sisimiut, hvor der er 6 smittede i begge lokaliteter. Enkelte steder er der et enkelt tilfælde i Ilulissat, et enkelt tilfælde i Nuuk og et enkelt tilfælde i Narsarsuaq, er vi vidne om, og der foregår en massiv testindsats i de nævnte byer, og det er i Qaqortoq, Sisimiut, Ilulissat, i Nuuk og andre steder, hvor der bliver lavet tests i stor stil. Så vi kan sige, at der er tilfælde, som ikke er fundet endnu, og lige før, og hvis der har været nye oplysninger, så kommer Henrik med de seneste nyheder. Vi har nogle udfordringer med hensyn til de her prøver. Det er det, at i Qaqortoq er der foretaget en masse podninger, men de er stadig ikke blevet analyseret fuldstændigt. Derfor er der betydelige forsinkelser i undersøgelserne. Det har været besværligt at få de her tagende prøver, hvor man har været nødt til at sende prøverne op til Nuuk, og det har kostet en stor betydelige ressourcer af arbejdskræfterne, og det er en ophobning, som vi regner med vil tage 2 dage. Lige nu er der 150 prøver, som afventer i Narsarsuaq, og den ophobning opprioriteres nu, samtidig med at der arbejdes på at få flere ressourcer til Qaqortoq, og hvor man har oprettet et samarbejde med kommunen for at etablere et testcenter, som ligger uden for sygehuset. Så der er betydelige ressourcer sat i gang til at dække det her behov. Og så må det også siges, at der er enkelte steder, så er vi udfordret på testfaciliteter, fordi der for eksempel kan der være flere 100 mennesker i for eksempel i Qaqortoq, som bliver undersøgt, så derfor er der nogle af prøverne fra Qaqortoq, hvor man er nødt til at sende prøverne op til Nuuk. Lige nu, det vi kan se lige nu, og det som vi kan sige lige nu, det er, og det der også bliver sagt fra mange mennesker ude i samfundet, det er, at der sker en smittespredning, som vi ikke har styr på. Kører vi med flere tests lige nu, og eftersom der også kommer flere mennesker til, som har behov for at få testning, så dem, der henvender sig, der bliver arbejdet rigtig meget med henvendelser lige nu, så hvis man og arbejdsmængden bliver stadig større, eftersom der bliver flere mennesker, som har været i nærkontakt med de her mennesker, som muligvis har været smittet, så der er et stort arbejde i gang med hensyn til smittesporing. Så vi kan fra myndighedernes side ikke nå at orientere alle berørte, og derfor vil vi gerne appellere til folk, at de er nødt til at tage deres ansvar til sig. Vores individuelle handlinger har rigtig stor betydning, og det, at vi tager et ansvar for at forhindre, at der sker smitte og inddæmme smitte, det er en af vores bedste værktøjer lige nu.
Så hvis man for eksempel har deltaget i nogle arrangementer, for eksempel hvis man har været i Qaqortoq til den her koncert, der vil vi gerne opfordre folk til at forblive hjemme og sørge for at blive testet hurtigst muligt. Derfor, hvis du har været i nærkontakt med nogen, hvor du ved, at vedkommende er syg, eller du er mistanke om, at nogen har været syg, eller hvis du selv har symptomer på sygdommen, så tag ansvar til dig og vær med til at løfte opgaven. Bliv hjemme og sørg for hurtigst muligt at blive testet. Og tag kontakt til forskellige instanser, for eksempel sygehuset eller corona-hotlinjen, hvor du kan få oplysninger om, hvordan du kan forholde dig. Så ud fra de forhold, der er gældende nu, så er det ud fra de sundhedsfaglige vurderinger blevet fællespolitisk besluttet, at den her forsamlingsbekendtgørelse, som vi lavede ændringer på her i forgårs, den bliver forlænget til og med mandag, og det vil Kirsten komme ind på lidt senere. Og for at begrænse smittespredningen yderligere, så har vores epidemikommission besluttet, at rejser fra Sisimiut og Qaqortoq, alle der skal rejse fra Sisimiut og Qaqortoq, det bliver lukket for at udrejse fra Sisimiut og Qaqortoq. Det vil betyde, at man ikke kan rejse fra Sisimiut på nuværende tidspunkt, og man vil ikke kunne rejse fra Qaqortoq. Og det vil Kirsten også komme ind på lidt nærmere. Her vil vi gerne understrege, at det lovmæssigt, så arbejder man på de her lovmæssige grundlag, og det her er en fælles politisk beslutning, og det her med hensyn til, at man midlertidigt lukker for rejser, for eksempel fra Sisimiut og Qaqortoq, det er noget, som Epidemikommissionen har besluttet, og det har de særlige krav til og lov til via lovgivningen, og det er noget, som man fra politisk side ikke kan blande sig i. Så deres valg er noget, vi udmelder med nu. For eksempel her for snart 1,5 måned siden, hvor man lukkede for rejse til og fra Nuuk. Det var også en beslutning fra Epidemikommissionen, og nu er det også i de her steder, hvor man har bestemt, at man ikke må udrejse fra de her nævnte lokaliteter, og det er en bestemmelse fra Epidemikommissionen, og det er det samme, som der skete i Nuuk i sin tid. Med mindre der er tale om rejser af særligt krævende karakter, eller særlig vigtighed. Og Kirsten vil fortælle lidt nærmere om, hvordan de her ændringer kommer til at se ud, men før det, så vil jeg give ordet til landslægen med hensyn til status på smittespredningen. Værsgo, Henrik. Tak for det. Nu i en ny situation med smittespredning. Den er væsentligt forskellig fra, hvad vi for eksempel så i marts måned i 2020. Der så vi, at de nysmittede, det var inden for familierne. Det var de rigtig tætte kontakter. Nu står vi i en situation med en langt mere smitsom variant, hvor vi kan vise, at der er sket smitte på flyet fra København til Kangerlussuaq, og vi kan se, at der er sket smitte på indenrigsflyene. Så noget så vi ikke før. Endvidere er der sket smitte videre til andre personer i Qaqortoq. Det vil sige, at vi står med nogle helt andre udfordringer. Vi har på nuværende tidspunkt ikke haft mulighed for at få testet og fulgt op på alle de hundredvis af kontakter, der er.
Det skyldes, som det er blevet nævnt, nogle af de kapacitetsmæssige udfordringer, der er med at få testet, kombineret med, at der også har været problemer med flytrafikken på grund af vejret. Vi har derfor brug for lige i en kort periode at få samlet op på det hele. For på den måde at prøve at forhindre, at der kommer et landsdækkende udbrud, som vi ikke er klar til på nuværende tidspunkt. Der er stadigvæk over 10.000, der ikke er påbegyndt vaccination endnu, og der er et meget stort antal, der ikke har nået at få sin anden vaccination. Vi ved, at noget af den smitte, der sker nede i Qaqortoq, den har udgangspunkt i de aktiviteter, der har været i Rock House og det værtshus, der ligger sammen med. Vi opfordrer alle, der sidste fredag havde kontakt dertil, at de bliver testet. Ligesom alle andre, som på den ene eller den anden måde er blevet klar over, at de er i risiko, at disse mennesker bliver testet. Der er nu fuld gang i at udvide testkapaciteten i både Qaqortoq og Sisimiut. Og samlet skulle vi i løbet af få dage kunne sikre, at vi forhåbentlig kan stoppe det her udbrud også. Endelig vil jeg afslutningsvis lige følge op på situationen i Sakak. I går var vi opmærksom på, at der var kommet en smitsom sygdom til bygden. Som meget vel kunne være covid-19. Der blev straks sejlet sundhedspersonale derud. Og de foreløbige undersøgelser tyder på, at det er noget andet, de fejler. For syge er de derude. Det får vi nærmere afklaring på her i løbet af i dag og de nærmeste dage. Tak. Nakorsana mot grønner. Som vil fremlægge omkring de her lovmæssige ændringer. Værsgo, Kirsten. Tak. For det første, på baggrunden af det, som Henrik har sagt, så vil der henover være tilbud om at kunne testes både i Sisimiut og Qaqortoq. Og som Mutti nævnte, så er det blevet fællespolitisk besluttet at forlænge bekendtgørelsen for forsamlinger i hele landet. Derudover er der i byerne med hensyn til lukning af Sisimiut og Qaqortoq, med hensyn til hvad det betyder, så vil jeg gerne lige forklare, hvad det går ud på. Der er lukket for rejser fra Qaqortoq og Sisimiut. Det vil betyde, at man ikke kan rejse fra de her byer, og det gælder til og med mandag. Dem, der allerede har billetter til at rejse til Danmark,
De vil stadig have mulighed for at rejse. Det vil sige, at hvis man har billet fra Qaqortoq til København, så kan man rejse direkte fra Narsarsuaq til København. Og det samme gælder for dem, hvis der har billetter fra Sisimiut til København. De vil have mulighed for at rejse en direkte rute. Med hensyn til forsamlingsbekendtgørelsen, så vil jeg gerne lige genopfriske de ting, der er blevet nævnt. Mundbind genindføres i den offentlige transport og i de lokaler, hvor offentligheden har adgang. Der må ikke være flere passagerer, end der er siddepladser, og det gælder både på busser og taxaer og andre befordringsmidler. Der indføres en begrænsning på forsamlinger. Det vil betyde, at brandmyndighedernes at det antal, som ifølge brandmyndighederne må være i et lokale, der er det højst halvdelen, der må være i de her lokaler. Det gælder så ikke dagligvarebutikker. Restaurationer kan servicere op til 20 kunder. Lufthavnene er undtaget for begrænsningsantallet. Der er en anbefaling om, at man handler ind alene og laver større indkøb. Kirker må makst have 20 personer inde i kirken, og med hensyn til dagligvarebutikker, er det 50% af det antal personer, som butikken er godkendt til, som må være inde i butikken. Tandlægeklinikker og andre sundhedsmæssige klinikker er undtaget. Så for et dog sejler som planlagt, men der er krav om, at man skal bruge mundbind på rejsen. Alle indrejsende til Grønland anbefales at holde sig fra forsamlinger. Det gælder også færdigvaccinerede personer. Derudover kommer der også en skærpelse i forhold til testkrav ved indrejse. Fremover skal man kunne fremvise en negativ COVID-19 PCR-test fra et nordisk land, og den må maks være 48 timer gammel. Tidligere har det været sådan, at en sådan test skulle være op til 72 timer gammel. Disse nye skærpede krav implementeres fra mandag den 19. juli. Og vi kigger på løsninger, hvordan man kan gøre for at få ombooket sin indrigsbillet eller refunderet, hvis man udviser symptomer og ikke må rejse. Og den løsning gælder også på Atlantruten, hvor vi laver de samme undersøgelser. Og jeg vil gerne understrege, at det sagtens både kan komme yderligere stramninger eller lempelser. Derudover kan vi se, at der sker en del rygtespredning på de sociale medier, og vi vil anbefale, at man får sine informationer gennem de officielle kanaler, for eksempel corona.nun.gl. Som afsluttende bemærkning vil jeg gerne sige, at i dag fra kl. 14 er der tilbud om vaccine ude i Usk indtil kl. 17. Og jeg vil opfordre til, at dem, der ikke har fået deres første og anden vaccine, at de benytter sig af det her tilbud. I næste uge påbegyndes en større vaccinationsrunde i nord. Det kan man læse mere om inde på hjemmesiden. Tak. Ja. Status ser således ud. Der er en bekendtgørelse, som trådte i kraft i forgårs. Den bliver forlænget. Den galt ellers indtil i morgen, men nu gælder den til og med mandag. Så med hensyn til forsamlinger er der skærpet krav.
Fordi det er ligesom landslægen har sagt, er det først, når vi har det ordentlige overblik over, hvor stor smittespredning der sker, at vi kan lave lempelser på de her krav. Og for det andet, så bliver der yderligere begrænsninger. Og det er ud fra Epidemikommissionens anbefalinger og afgørelse. Og det var for snart 1,5 måned siden, kunne vi også se, at Nuuk blev lukket ned. Man kunne ikke rejse fra Nuuk, men hvis man skulle rejse til Danmark, eller hvis man skulle til hvis man skulle rejse til Danmark på grund af sundhed, så kunne man også rejse fra Nuuk, og den samme ordning kommer til at gælde for Qaqortoq og Sisimiut. Det vil sige, at man ikke kan rejse fra Qaqortoq eller Sisimiut til andre byer. Det vil så også betyde, at man ikke kan rejse fra Qaqortoq til andre steder, for eksempel forholdersteder eller bygder eller andre byer rundt omkring på kysten. De her tiltag, de gælder til og med mandag, og det er skridt, der vi har valgt at tage. Ved at tage de her skridt, så vil vi prøve at gøre noget ved den her smittespredning, der er løbet løbsk, hvor vi vil prøve at inddæmme smittespredningen. Derfor er det ud over de ting, der er blevet sagt, så vi vil opfordre befolkningen, og vi prøver at servicere befolkningen så godt som muligt for at inddæmme smittespredningen. Det er de her 2 tiltag, større tiltag, der er blevet taget, både med hensyn til forsamlingsbekendtgørelsen, som er blevet forlænget, og man må ikke udrejse fra Sisimiut eller Qaqortoq. Det var det, vi havde at sige fra Naalakkersuisut og landslægeembedet. Så er der nu mulighed for at stille spørgsmål, og jeg vil gerne bede om ikke at stille de samme spørgsmål. Hvis vi skal kunne besvare spørgsmålene på den bedste måde, vil vi gerne bede om, at ikke bliver stillet det samme spørgsmål hele tiden. Jens Line, værsgo. Jo tak, I sagde, at de her undersøgelser, at der har været nogle udfordringer med hensyn til de her test. Det sagde landslægen, at vi har brug for noget tid til at komme igennem de her prøver, hvor langt bagud er man kommet med hensyn til, for eksempel nu er der vaccinationer i gang. Vi ved godt, der er 10.000, der enten ikke vil have vaccinen, eller af andre grunde ikke har fået vaccinen. Hvor langt bagud? Hvad er det for en tidshorisont, vi kan regne med? Landslægen, værsgo. Tak. Det er lige nu sådan, at der er test, der er taget i Qaqortoq i går morges, som endnu ikke er blevet analyseret, men som i løbet af i dag og senest i nat vil blive analyseret. Rejser lige nu, det ved vi godt, det er sommer. Det her coronapas er nu trådt i kraft. Hvad kan vi bruge det til? Er det til dem, der er blevet vaccineret, eller dem, der til ikke er blevet vaccineret? Altså, hvordan skal de her forholde sig med hensyn til coronapasset? Og dem, der endnu ikke har fået vaccinen, hvordan vil man gøre for at opfordre til, at de får vaccinen? Jo, lige nu ved vi godt, at det er sommertid, og vi har traditioner for at rejse meget rundt fra by til by, fra bygd til bygd, hvor vi går på besøg hos familie. Og efter corona er blevet indført, så har der også kommet et nyt koncept, som hedder staycation. Så med hensyn til de her rejsende lige nu, der vil vi gerne opfordre til, at man opfører sig så forsvarligt som muligt og passer på så meget som muligt. Hvis man rejser fra de her steder, hvor der sker smittespredning, så vil vi også gerne opfordre til, at man er yderst på
fordi det kan være, at vi er kommet til at tage smitten med os, og derved kommer til at sprede smitten videre. Og det skal vi selvfølgelig gøre alt for at prøve at inddæmme. Og med hensyn til coronapasset, så forholder det sig sådan, at det er det danske coronapas, som også er gældende i Europa, som vi nu også kan bruge i Grønland. Men her inde i landet, så er der ikke nogen krav om, hvordan man kan bruge coronapasset. Men de her skridt, der kommer til at blive taget i den kommende tid, der er det også noget, vi er nødt til at tænke på. Med hensyn til beviser for at have fået vaccine, eller beviser for at være blevet testet for sygdommen, om vi skal oprette nogle krav med hensyn til for det, fordi den situation, som vi er ude i nu, hvor vi lukker ned, det har store samfundsmæssige konsekvenser, men selvfølgelig er det individets sundhed, der er det allervigtigste. Og for at opnå det, så har vi også flere forskellige værktøjer, som vi kan trække på, og det er også noget, vi er nødt til at tænke på. Desværre forholder det sig sådan, at den her sygdom, det er en sygdom, som kan være farlig her i samfundet, og det er noget, vi må leve med også i den kommende tid. Så derfor er det meget vigtigt, at vi kan have forskellige tiltag for flere forskellige inddæmningsstrategier. Og det er også noget, vi kommer til at kigge ind på nærmere. Og så er det den næste mikrofon. Jo, det her med dem, der får vaccineret, eller de her forsamlinger og andre steder, hvor det kan være rigtig mange mennesker, dem snakker I om. Men vi har jo også i Grønland kultur for at holde kaffemik, hvor der kommer rigtig mange mennesker, hvor folk også mødes. Dem har I ikke snakket om. Altså, hvilke tanker har I med hensyn til de her ting, kaffemik og så videre? Jo, rent juridisk så forholder det sig sådan, i forhold til den her inddæmning af smitten, så er det også nogle af de ting, som der er blevet drøftet, men helt lovgrundmæssigt, så er hjemmet beskyttet, men vi vil gerne opfordre til, at sådan nogle arrangementer, hvor folk kan forsamle sig i større antal, hvad enten det er hjemme i folks private hjem, så opfordrer vi til, at folk begrænser det, fordi der kan ske smittespredning de her steder, og i den seneste tid har vi også set, at der i Nuuk, så var der en smittet, som havde været til kaffemik, og det har også betydet, at vi har været nødt til at bruge rigtig mange ressourcer på at prøve at opspore folk. Så med hensyn til de her forskellige officielle steder, hvor folk plejer at tage hen, så er de her begrænsninger i bekendtgørelsen kun dem, som er gældende. Men vi vil gerne opfordre folk til, at de er med til at løfte den her byrde, også med hensyn til kaffemækker og andre steder, fordi særligt i de her tider, hvor vi står i en meget uvis position, måske kunne man overveje, om man ikke kan udsætte de her arrangementer. For os som landslægen har sagt, så er det lige præcis nu, hvor vi ikke er sikre på, hvor stor smittespredning der er i samfundet. Jeg vil også gerne lige spørge igen. Ud fra de sidste ting, vi har hørt, så er det vist nok i Sisimiut, hvor der var en, der var blevet smittet med corona, som ellers var blevet vaccineret 2 gange, så har vedkommende blevet smittet med corona. Altså skal det så forstås sådan, at de her vacciner ikke har nogen særlig effekt? Landslægen, værsgo. Nej, det skal det bestemt ikke. Det vi ser også lige nu, det er, at dem, der er vaccineret blandt de smittede, de har ingen eller meget få symptomer. Dem, som har udgjort den store smitterisiko, også på flyene, det er de uvaccinerede. Så der er overhovedet ikke nogen tvivl om, at vaccination virker ekstremt effektivt mod alvorlig sygdom og nedsætter risikoen for smittespredning meget betydeligt. Men selv vaccineret kan blive en lille smule syge, og vi kan ikke udelukke, at de i sjældne tilfælde
også kan smitte. Der er Merete. Ja, så er det Merete. Jeg vil gerne fortsætte omkring vaccinationer, for I siger jo, at det er ekstremt vigtigt, og der stadigvæk er 10.000, der ikke er gået i gang med at blive vaccineret endnu. Andre steder i verden, der ser man jo, der bliver lavet restriktioner for folk, der ikke bliver vaccineret. Altså for eksempel i Frankrig, hvor man ikke kan gå på arbejde og få løn, hvis man ikke er vaccineret. Er det noget, I overvejer her, både sundhedsfagligt og politisk, at indføre den slags tiltag for at få folk til at blive vaccineret? Siullermik peqissut, Først, så tager jeg det med det politiske. Jamen, rent sundhedsfagligt kan man kun sige, at jo flere, der er vaccineret i et samfund, jo større eller jo mere nedsætter man risikoen for epidemier. Og her i Grønland har vi så den særlige udfordring, at der er relativt stor andel, der er under 18 år, og på nuværende tidspunkt slet ikke vaccineret. Der er regionale forskelle. I hele Grønland er der omkring en fjerdedel, der er under 18 år og ikke vaccineret. Det er højere end mange andre steder. I Østgrønland er det 33%, der er under 18 år. Det vil sige, der har man store andele i befolkningen, der er uvaccineret. Så rent sundhedsfagligt, ja, der er det klart, at jo flere af de voksne, man kan få vaccineret, jo bedre er situationen, og jo bedre kan samfundet holde sig åbent. Tak. jo, derudover, så med hensyn til de forskellige politiske muligheder, så er det ikke noget, man har været nærmere inde over. Men ligesom jeg sagde til Hansine, at der er et coronapas, som også er gældende i Danmark. At hvis man vil have det her, hvis man er ude at spise, så skal man først have det her bevis, før man kan tage ud. Og det er et værktøj, som man bruger i Danmark. Og det er så et værktøj, som vi også vi gerne vil tage i brug som en muligt værktøj i forbindelse med at tage ud og rejse i andre lande. Men så må jeg også sige, at vi er også nødt til at tænke på, om det er også noget, vi kan bruge her i vores eget land, fordi det vigtigste forsvar, vi har med hensyn til at forhindre smitte, det er, at vi har nogle værktøjer, som vi måske bliver nødt til at tage i brug. Vi er også nødt til at have i baghovedet, at den her sygdom, det er noget, som vi måske skal have med at gøre i flere år. Og så får Merete lige lov til at sige nogle. I forhold til de restriktioner, der er indført, så er der som altid selvfølgelig også nogen, der er lidt utilfredse og ikke helt forstår bevæggrundene for, hvorfor man sætter grænsen, hvor man gør. Jeg kunne godt tænke mig at høre, om I har eller har tænkt jer at inddrage for eksempel restaurationsbranchen, Grønlands Erhverv, folk i turistbranchen, andre til at finde ud af, hvorfor man sætter antal af mennesker, der må forsamles for 20, indendørs og udendørs, og hvor meget man egentlig skal have de her restriktioner, eller hvordan I vælger at gøre, som I gør, og hvorfor. Jo, først så er det de politiske skridt, der er blevet taget nu. Så har vi en bekendtgørelse, der er trådt i kraft, som også har været trådt i kraft før, som handler om begrænsninger på, hvor mange der må og antallet, som har kunnet forsamles, har været skiftet fra bekendtgørelse til bekendtgørelse, og det er med udgangspunkt i de sundhedsfaglige vurderinger, at antallet bliver besluttet. Så det er det udgangspunkt, vi har indtil videre. Men forholdene lige nu er sådan, at er så svære, at vi for eksempel har været nødt til at udsætte pressemødet i 2 timer. Så for at tage stilling til de her forskellige
situationer, som vi kommer i, som kan forandre sig fra time til time. Så når vi har de her udfordringer, så kan det også være begrænset, hvilke muligheder vi har, men så skal vi også passe på, at det ikke har for store konsekvenser for den samfundsmæssige økonomi, men først og fremmest er det altid individets sundhed, som vi prøver at beskytte, og det er vores vigtigste mål lige nu. Hvis landslægen har noget, han gerne vil sige med hensyn til, hvordan man laver de her, på hvilke baggrund man laver de her vurderinger med hensyn til antallet. I den sammenhæng, der har vi selvfølgelig på grund af den begrænsede administration og kompetencer, vi har, der har vi i stort omfang set på, hvad er erfaringerne fra andre steder i verden, og hvad effekt har det. Og det er primært det, der ligger til grund for den rådgivning, som vi har givet her, fordi vi har ikke et stort avanceret bagland til at bistå os med den slags analyser. Ja, tak til landslægen, og så er det Mathias. I nævner det her med, at I kigger på flere værktøjer, I kan tage i brug for at få folk til at stoppe smittespredning. Hvad skal der til for, at I for eksempel vil indføre et coronapas her? Og så et spørgsmål mere. Hvilke overvejelser har I gjort i forhold til, at I ikke har valgt at indføre retestning og karantænekrav til alle, der kommer herind, altså fra udlandet for eksempel, også vaccineret? Det første spørgsmål svarer jeg på, og det andet spørgsmål vil jeg lade landslægen svare på. Og det første, det er med hensyn til muligheden for at tage skridtet til at tage et coronapas, så er det en af de ting, som vi tænker på at overveje at tage i brug, og det er ikke første gang, jeg siger det. Det er først lige her i går, at coronapasset er trådt i kraft for Grønland. Altså det her coronapas, det er et system, hvor vi eksempelvis er nødt til at lave nogle sproglige tilpasninger. Så er det noget, vi må tage op med de andre, som kan... Men alle de her forskellige tiltag er noget, som vi er nødt til at kunne tage stilling til, altså ud fra de her forskellige, den smittespredning, der sker i dag. Altså hvis det sker igen, så er vores vigtigste forsvar, at folk er færdigvaccineret, eller også at der ikke sker smittespredning, hvor folk har et eller andet bevis på, at de enten har fået vaccine, eller ikke er syge med sygdommen. Og så med hensyn til dem, der er ankommet til landet nu, og med hensyn til retestning, så er udgangspunktet det, at som er blevet anbefalet over for os, som landslægen også lige har været inde på, altså smitterisikoen for at sprede smitte er meget lille, hvis man er blevet vaccineret. Borgere, som endnu ikke er blevet vaccineret, der er der krav om, at man først skal lade sig reteste på 5. dagen, og først må komme ud i samfundet igen, før man må komme ud i samfundet, men landslægen kan forklare med hensyn til ud fra hvilke baggrunde de her hvilke baggrunde der er. Tak for det. Det vi har set i den her situation, og som vi har talt om før, det er superspredere. Det er de personer, som er meget smitsomme og kan nå at smade smitten til rigtig mange på kort tid. Det er udelukkende noget, man ser blandt ikke-vaccinerede. Derfor er der den helt afgørende forskel. De ikke-vaccinerede er rigtig stor risiko. Dem, der er vaccineret én gang, er noget bedre beskyttet og er mindre smittespredende. Og dem, der er vaccineret 2 gange, ja, vi tester dem positivt en gang imellem, men de smitter formentlig meget lidt. Da vi anbefalede, at man kunne stoppe med at teste de færdigvaccinerede ved indrejse, så er det,
fordi som i en situation som denne her, vi har brug for at anvende testkapaciteten til at finde dem, som er blevet smittet. Der kommer et tiltagende antal vaccinerede ind. En stor del af de omkring 1000 mennesker, der indrejser per uge, er nu vaccinerede. Vi vil bruge uforholdsmæssigt mange ressourcer på at finde dem. Og specielt lige nu har vi brug for at bruge ressourcerne på at finde de smittede ude i samfundet. Tak. Abnekorsanum Grønner. Der var Jensine. Tak til landslægen, og så er det Jensine, der får lov til at have et opfølgende spørgsmål. Værsgo, Jensine. Tak. Jeg har et spørgsmål til landslægen. Man har indtil nu fundet ud af, at de kræfter, som man gerne vil bruge, det er, at man vil gerne bruge sine kræfter på at få tilbudt dem, der ikke har fået vaccination endnu, hvor man vil tilbyde dem vaccine. Men som Gister også har sagt, så er der på de her sociale medier, hvor folk kan mødes og snakke sammen, så er der nogen, der har rigtig, rigtig meget indflydelse. Og så er det også et spørgsmål til, når det går søges ud, hvor de her mennesker prøver at udøve deres indflydelse, hvor de kan hvor de kan få folk til at tvivle på, om de skal få vaccinen, eller om de ikke skal få vaccinen. Altså, der er nogen, der er nogle ting, hvor de ikke kan tåle, eller som måske ammer, eller på andre grunde, hvor man prøver at så tvivl om, hvor stor nytte de her vaccinationer har. Altså, hvad har man tænkt sig at gøre med det hensyn til de her 10.000, som tvivler, om de skal have vaccine, til at vide, at den eneste vej frem, det er, at vi alle sammen skal have vi alle sammen skal have modstandsdygtighed over for den her virus. Et spørgsmål. Jamen, vi lever jo i et frit land, og alle har ret til at vælge, om man vil vaccineres eller ikke vaccineres. Og vores opgave, det er at prøve at formidle den viden, vi har omkring vaccinationerne, og hvilken betydning de har, og hvilke risici, der kan være forbundet med dem. Og som tiden går, bliver vores erfaringer større og større. Og med den vaccine, vi anvender i Grønland, som nu er anvendt i meget, meget udtalt grad, blandt andet i USA, men også mange andre steder i verden, der har Moderna-vaccinen vist sig at være uhyre sikker og noget af det mest effektive, der overhovedet findes. Og det er det, der er det centrale i den her sammenhæng her. Og det afgørende, nemlig at det handler ikke kun om at beskytte sig selv, men også om at beskytte sine nærmeste og sine omgivelser ved at blive vaccineret. Tak. Ja, før Merete får ordet, så stillede Jensine også et spørgsmål, som handlede om politik. I de nordiske lande for eksempel, så bruger de samme vacciner som os. Der er for eksempel krav om corona-pas, hvor man inden for et vis antal timer, efter man har været undersøgt, så er det her coronapas gældende, eller først hvis man kan vise, at man har været vaccineret, at man kan være ude på restaurationer, eller være ude til deltage i kulturelle sammenhænge. Det er sådan nogle ting, som vi er nødt til at overveje, om det er de skridt, vi skal tage, for i større eller mindre grad at overbevise folk til at løfte den her store byrde, også for at sikre, at befolkningen her i samfundet bliver beskyttet. Så der er forskellige muligheder, som vi overvejer og nødt til at overveje. Og ligesom landslægen sagde, så er det her et frit land, hvor vi frit kan vælge, hvad vi vil gøre. Men det er frihed under ansvar. Hvor vi alle sammen har et ansvar, og hvor vi alle sammen vil opfordre folk til at være med til at løfte det her ansvar.
Og det, som vi kan se lige nu, det er den bedste forsvar for samfundet, det er at få en vaccine. Og så er det Merete, som har et spørgsmål. Ja, lad os bare fortsætte ved vaccinationer. Der er 2 spørgsmål til landslægen. Det ene er, nu er de begyndt at vaccinere børn under 16 i Danmark, og du har tidligere sagt, at du vil afvente deres erfaringer. Så jeg kunne godt tænke mig at høre, om du har en tidsramme for, hvornår du eventuelt vil overveje at vaccinere de yngre dele af befolkningen her, når nu der er så mange, som du sagde før. Og så er der blevet meldt ud også, at Pfizer-vaccinen har god virkning på gravide. Er det noget, man overvejer at bruge her i landet? Den rådgivning, som vi giver til Naalakkersuisut omkring anvendelse af vacciner, ja, der læner vi os meget op af, hvad de store og tunge myndigheder rundt omkring i for eksempel USA og i Europa, de kommer med, netop fordi de har det nødvendige ekspertbagland. Og lige nu har man begrænsede erfaringer med at vaccinere de 12-15-årige. Og det var ligesom, da man startede på at bruge en helt ny type vaccine, AstraZeneca-vaccinen. Ja, så har det vores anbefaling til Naalakkersuisut været, at man lige afventer, fordi vi har en dårligt setup til at kunne overvåge bivirkninger og eventuelt behandle bivirkninger. Så nu må vi se, man kan sige, hvis der i den første måned slet ikke kommer nogen alvorlige bivirkninger, ja, så vil man hurtigt kunne bevæge sig. Kommer der usikre meldinger, ja, så vil vores anbefalinger nok blive tilpasset det. Ganske tilsvarende med gravide og ammende, hvor vi ikke har mulighed for selv på nogen måde at lave videnskabelige undersøgelser her. Dem, som står først for, det er åbenlyst de ammende, hvor det er ret åbenlyst, at der formentlig ikke er nogen som helst risiko. Gravide har altid, når man snakker om lægemidler, været et vanskeligt emne. Netop fordi alle lægemidler kan påvirke specielt tidligt i graviditeten. Og der vil vores anbefalinger helt klart følge de internationale retningslinjer, der kommer fra andre myndigheder og fra WHO. Er der andre blandt journalisten, der har nogle flere spørgsmål? Kirsten, hvis du har nogle tilføjelser, så værsgo. Tak. Nu hvor vi er ved at være færdige, så vil jeg gerne lige minde om, at der sker smittespredning lige nu, og der er meget stor usikkerhed. Så jeg kan sagtens forstå, hvis familier, som modtager familiemedlemmer fra andre lande, jeg kan godt forstå, at de sagtens gerne vil kysse og kramme deres familie, men jeg vil gerne opfordre til, at dette begrænses. Prøv at undgå at kramme hinanden, prøv at undgå kontakt og prøv at holde afstand, og for at beskytte jer selv og hinanden. Og samtidig, dem der skal ankomme fra Danmark til Grønland, på mandag, der laver vi nogle skærpede kravene omkring en negativ test er blevet mindre fra 72 til 48 timer. Inden for den tid, fra man har taget prøven, vil jeg gerne opfordre til, at man ikke er ude blandt mennesker. Tak til Gistad. Så den tid, vi er inde i nu, sommerperioden, det plejer at være en festperiode for det grønlandske folk, og sommeren er også et tidspunkt, hvor familier er ude i naturen, i den øde natur, og er sammen. Også selvom det er flere forskellige familier, som kommer og samler sig på et sted. Men ud fra de politiske standpunkter, når vi har taget de her forskellige tiltag, så vil jeg også gerne opfordre jer til endnu en gang at tage et ansvar.
også med hensyn til børn og unge. Om sommeren kan vi godt lide at være ude og have det sjovt med hinanden. Og de lange sommerdage er også et tidspunkt, hvor vi er ude og samles ude i naturen. Så jeg kan sagtens forstå, at hvis man at man ikke har særlig lang tid til at samles ude i sommerperioderne, og at vi helst ikke vil undgå at miste de her sommerdage, hvor vi samles, og hvor vi har en lyst til at samles, og hvor vi også kommer forskellige steder fra for at deltage i forskellige sports- og kulturarrangementer. Men vores udgangspunkt er nu desværre sådan, at vi er i en kritisk situation. Lad os alle sammen løfte det her ansvar i fællesskab. I de her coronaperioder, hvor vi på bedst mulig måde kan beskytte os selv mod corona og inddæmme smitte. Lad os beskytte os særligt meget i den her korte periode, hvor vi så forhåbentlig resten af sommeren og andre sommer vil have bedre tid og flere muligheder til at samle os. Så lad os alle sammen tage et fælles ansvar, og det bedste forsvar er noget, som Naalakkersuisut i samarbejde med Epidemikommissionen har taget, og som vi også har fremlagt i dag. Og de her tiltag er truffet for at sikre på bedst mulig måde, at vi alle sammen hver især kan løfte ansvaret og tage ansvaret, hvad enten vi er børn eller unge, gamle. At vi alle sammen kan løfte og flok, og lad os alle sammen bruge de her kommende dage på bedst mulig måde. Nu har vi så samlet til et pressemøde inden for 2 gange inden for de nærmeste kommende dage. Vi skal regne med, at på mandag kommer der igen et pressemøde, men hvis der før på mandag sker noget, som er særlig hastende karakter, så indkalder vi til pressemøde igen. Men lige nu regner vi med først at indkalde til pressemøde igen på mandag, hvor vi vil fremlægge omkring status og også de ting, som vi vil have fået større indsigt omkring. Så